Men I stod virkelig fast ude på banen, Libby. Helt utroligt, fast. Det er okay, Molly. Vi ved godt, vi er dårlige. Men tak, fordi du kom. Det var rart at høre din heppen. Og ikke kun de andres gråd. Nå, skal vi sige, det var det? Vi må se at komme afsted. Der er en lur, der kalder på mig. Lemmingerne tror ikke på sig selv, Scratch. De tror ikke på, at de kan vinde. Der tror de helt rigtigt, Molly. For hør, hvad jeg siger. De er tabere. Hey, alle har fortjent en chance for at få succes. Så hvad nu hvis jeg kom med i lemmingerne og lærte dem om kraften i positiv tænkning? Et livslangt forbrug af animeret film har lært mig, at så længe jeg tror på mig selv, kan jeg gøre hvad som helst! Ja, okay, men har du nogensinde spillet softball? Nej, spillet softball? Du spørger, om jeg har spillet softball? Ja. Nej, men har jeg gerne ville spille det? Også nej. Men skal jeg spille det? Det kan du tro! Håndskin! Okay, lemminger. Det eneste, vi skal gøre for at vinde det her spil, er at tro på os selv. Vi er vindere på tre. En, to... Jeg er sultne. Okay, det er fint nok. Første slår for sandlærkerne, Tammy Myers. Lad os så se, hvad du kan. Tro på det. Er der cirkus i byen? Hvor der står en klovn på banen? Hvorfor du er gør jeg grin med Molly McGee? Det er mit job! Strike nummer et! Rent hen! Strike nummer to! Strike nummer tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, to ude! Tre gange! Giv en hånd til den positive tænkningskraft! En, to, tre, fire! Tro på dig selv! Så kan det ikke gå galt! Tro på dig selv! Så kan vi gøre alt! Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.